Rigtig hjertelig velkommen, folkens. Fireworks.dk er tilbage med en krudt special igen. Vi skal kigge på lidt forskellige fyrværkeri herinde fra to hjemmesider. Harald Nyborg og T. Hansen. Fordi det er der jeg nok regner med at skulle købe krudt fra i år. Fordi at jeg kunne også godt købe fra AFAC. Men ja. Og undskyld hvis jeg er lidt hæs. Det er fordi jeg har virkelig en Hansen lige nu og er fucking forkølet. Men det er lige meget. Vi skal kigge på lidt forskellige ting, som jeg regner med at købe i år. Som er det første. Jeg kan lige vise. Jeg skal ud og købe 2 ting i dag. Højst sandsynligt, hvis jeg når det. Men det er 2 ting eller 3 ting. Nej, jeg tror jeg køber 3 ting, det skal lige se. Men det er inden under juni-sæsonen, for det skal jeg bruge til at lave noget kanonslag med. Jeg skal ud og købe sådan en pakke Hexio Large. Så den kan vi lige prøve at se her. Ja, de var jo virkelig kedelige. Men man kan jo pille krudt ud af dem, eller lave dem om til et heks, eller et kanonslag, og så virker de altså bare fedt. Det skal jeg prøve en pakke af. Men for at have noget at sammenligne med, skal jeg ind på Harald Nyborg også, og her skal vi lige dernede og der. Så skal vi skal ind og have en pakke af, det var på side 2, tror jeg det var. Jo, jeg skal ind og have et hyldesortiment. Dem er der så ikke lige nogen videoer af, men der er et flot billede. Dem skal ind og have en pakke af også, så jeg kan sammenligne lidt med, hvad der er bedst. Til hvad der er lettest at lave det ud af. Så det skal jeg i hvert fald ind og kigge på. Men og så den sidste ting, jeg skulle købe i dag, det var mini crackling. Kan vi lige se, er der en video af dem? Det er der ikke. Men de ser ret gode ud, og de er ret billige. Så, men det jeg ellers har tænkt mig at købe i dag, eller i år, det er skal vi lige finde det. Blandt andet et sæt Grand Cru XO sortiment med 1103 gram i. Der er skal lige se, der var 18 raketter, 4 romerlys, 2 fontæner og 3 batterier. Og det er ret billigt, 239 kroner inden jul. Det skal lige siges inden jul, ellers så koster det 20% mere til. Altså. Og det er altså billigt, synes jeg. Så det vil jeg i hvert fald godt ofre penge på. Så var der lige noget andet også. Nu skal jeg lige finde det. Det var her på næste side. Så var der de her Stevns Klint. 71 kroner. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde den på YouTube. Harald Nyborg. Skal vi se her. Ja, okay, jeg havde ikke engang stadig. De skulle da gerne have en hjemmeside. Der. Er ikke dem? Jo. Nej, det er så ikke. Men de her, der skulle vi da. Hvad var det, de hed? Stevns. Så dem har de i hvert fald her fra. Det skulle måske have forberedt lidt mere der. Ja. Nå, her er der i hvert fald nogle andre, der har skudt dag, så kan vi lige prøve at se den her. Den kommer der. Det er jo ret fint. De glemte at lave alle mulige små forskellige ting. Og de koster 71 kroner for 12 gule raketter. Så det er virkelig billigt. 1,5 tommer skal jeg lige huske at sige. Og der er 330 gram i sådan en pakke der. Så jeg regner med at købe 2-3 pakker af dem. Fordi det er billigt. Så skal vi lige en tur tilbage her igen. Og så skal vi lige finde det sidste sortiment, jeg regner med at købe herinde. Regner jeg med. Nej, det er det faktisk ikke. Nu skal jeg lige se, om jeg kunne finde. Nå. Ja, så var det der hedder Troldmandsæske. Troldmandsæske, sorry. Der er, nu skal vi se her. Der er 6 kugleraketter, 6 cylinderraketter, et romerlys batteri, og et bomberør, 2 fontæner og 4 batterier. Og vi kan se, at batterierne er med 9 skud, 16 skud, 25 skud og 16 skud. Og så er der det der fontæner og sådan noget. Og det er også ret billigt. Og det er jo 6 store raketter og 6 små raketter. Så det er fint. Eller 6 runde raketter og 6 kugleraketter. Rigtig, rigtig godt til prisen, synes jeg faktisk. Men det andet er jo stadig billigere, det der Grand Cru. Så skal jeg lige se, om jeg kunne finde det der igen. Jeg fandt det der sidst et eller andet sted.
Godt, det kunne jeg ikke finde. Men der er faktisk et sidste sortiment, jeg regner med at købe ind. Og det der festbatteri sortiment. For det er altså billigt. 2x25 og 1x45. Til 135. Og der er næsten et halvt kilo, og ø er 18 meter i diameter. På de der 18 mm i diameter. I de rør, der skyder op, så... Yes, det tror jeg faktisk var alt. Og så er der selvfølgelig det der heksehyl der. Men ellers så tror jeg, det var alt, jeg faktisk skulle have inde på Harald Nyborg. Skal jeg lige tjekke igennem for en sikkerheds skyld. Skulle jeg lige være de der dybel, fordi jeg næsten bor i dybel. Nej. Det tror jeg ikke. Og så skal vi... skal lige se... Ja. Skal vi ind i T. Hansen her. Der er der sortimenter. Der skal jeg faktisk ikke have noget. Ikke så, jo, det skal jeg. Jeg skal have det, der hedder et Ming Junior sortiment. Der er lidt forskelligt fra det. Der er den her ildsøjle, som I kan se heroppe i toppen. Og dem er der 4 af med. Så er der springvand. Dem er der også 4. Ret kedelige, men altså de er der. Fætter. Jumping jack. Jumping jack. Jorso. Og så er det virvelvind. Så er det Jorso igen. Og så har vi Jorso igen. Så rigtig behøver vi ikke at se det hele. Så er det romer, vi skal. Det vil jeg faktisk gerne. Det var det der romerlysene. Og det er sådan nogle kedelige nogen. Men altså jeg finder nok, du får, skal jeg se her. Du får 7 af dem med i en pakke. Så det var ret billigt. Men det var faktisk også alt, der var i den pakke der. Så den tror jeg regner med også at købe i hvert fald. Og så kommer vi ned til batterisortimenterne. Der regner jeg, jeg er ikke sikker, men jeg er ikke den der, jeg er ikke så fascineret af batterier. Men jeg mangler faktisk lige en ting hjemme fra Harald Nyborg. Så kommer jeg lige i tanke om. Den sidste ting jeg skal købe i Harald Nyborg, det er et Metallic 51 skuds batteri til 103 kroner. Sindssygt billigt. Så det er i hvert fald noget jeg godt kunne finde på at og se, der er en demonstrationsvideo. Så der kan vi lige se, det er ret billigt. Jeg havde det for et par år siden, tror jeg det var. Og der var det, jeg synes faktisk det var okay til prisen. Men I kan lige få videoen her. Ja, så vi kørte den jo sådan set egentlig resten af tiden. Men der er ikke så meget med ind i den video. Så der kørte den hele tiden. Men det er billigt, 103 kroner, så det overvejer jeg også at købe. Og så herinde, der overvejer jeg sådan lidt. Jeg er ikke den, der gider at bruge 400 kroner på sådan noget der. Jeg vil hellere have mange raketter så. Men altså, jeg har overvejet det der kontinent. Det er okay. Okay til prisen, synes jeg. Så det tror jeg skal have fingrene også. Så vi kan lige se lidt af det her. Og det ser okay ud altså. Det er så den store af den. Det er jordskæld. Det er så ikke den store af den, det er jo orkan. Men det er jordskæld, der er flest skud i. Så vi se hvad den næste er. Det er nordlys, det er den. Ej, den er faktisk også ret flot. Fordi den har forskellige farver, det er det eneste, der gør den flot. Den er jo meget flot, men nu vil jeg godt snart se den næste. Ja. Der kommer den næste. Det er så orkan. Det er der, hvor der er mest i.
Det er faktisk ret flot, at det kommer sådan op med den. Men grunden til, at jeg nok ikke køber så meget batterier, det er fordi, man tænder dem en gang, og så er det hele væk. Det er det der med, ja, det ved jeg ikke. Men altså, jeg kan bedre lide raketter, end det med, altså, og det der er ikke så flot ud. Okay, det var flot. Det kan godt være, at jeg køber det så. Men så ellers tror jeg faktisk ikke, der var mere herinde i sortimentet. Nej, det var der ikke. Det var lige være det der sky der, men altså, nej. Så skal vi ind i fyrværkeri igen, og så skal vi ind i det, der hedder raketter. For der har jeg også et par pakker, som jeg godt kunne overveje at købe. Jeg er ikke den, der gider bruge så mange penge på fyrværkeri egentlig, så jeg finder det billigste, og det der synes jeg ser godt ud. Og så for eksempel de her ekvator, de er altså... Det er også en god pris for dem. Jeg synes, de ser okay ud. De ser faktisk overraskende gode ud. Så dem kunne jeg godt forestille mig, at jeg køber en 2-3 pakker af også. Og så er de her flamme mere til min lillebror, som ikke er så gammel. Ej, godt. De er jo ret kedelige egentlig. Hvad er det der? Himmelstrøg, kunne det være noget til der? Det har jeg faktisk ikke set. Jeg ved godt, hvad det var noget. Det ser godt ud. Okay, det var ret kedeligt. Hvad sker der med den anden? Lige så kedeligt. Hvad sker der med den sidste? Okay, den var flot. Det var den, ja okay. Så skal vi lige tilbage her engang. Jeg har også overvejet det der monster raketsortiment. Det går nok bare dyrt. Men der er meget med, vi kan lige se videoerne på det. Det er så flot det der. Den er altså også ret flot, synes jeg. Men jeg kan ikke huske, jeg var egentlig flot. Det var den der Nordpol, de dyre der. Ej, det er selvfølgelig også flot. Man kan godt høre knaldet i dem. Den der, jeg synes, der var mega pæn. Ja, det var den der. Det er flot. Supernova. Det kunne godt overveje sig, hvad han kan. Men den, for den koster 80 kroner. Den er altså flot. Hvad var det for en? Ozon? 2 ozon, den skal vi lige ind og se. Kan man købe dem enkeltvist? Ozon, skal vi... Ja, de er også ret dyre. Men jeg kan godt overveje at købe en Supernova til kl. 12 raket. Så er det også Wilder. Nej, Boulder. De er også ret fede. Dem kunne jeg godt overveje at købe en pakke af. De er jo ikke så dyre igen. Så er det bomberør. Der skal jeg i hvert fald have en del med. Eller mine batterier. Vi skal lige tjekke batterier først. Nordlys, nej. Skypper, nej. Jeg tror ikke, jeg gider. De er ret dyre batterierne han ved T. Hansen, synes jeg. Det kan godt være, at jeg køber sådan en torpedo der. Det er ret fedt. Fordi at det kunne godt være, at jeg køber det bare for at have noget hy. Jeg kan godt lide hy. Det er ikke fordi, jeg har 2.500 hæk i løbet af en det er skabet fra sidste år. Vi købte 3.000 eller andet sidste år. Så jeg har i hvert fald nok liggen. Så det er i hvert fald ikke noget, jeg skal have. Enten de XL der. Og batteriholder, nej, det ved jeg sgu ikke, om jeg køber. Og så har vi noget bomberør. Der skal jeg i hvert fald have noget med. Det er 100. Der har vi det Fata Morgana, som vi godt kunne tænke os at købe et par pakker af, hvor der er 4 i. De er ret fede. Altså, der sker ikke så meget i den. Bare det siger bange. Det er noget, min far faktisk er rigtig vild med. Han er rigtig vild med bomberør. Så jeg kunne godt forestille os, at vi køber 5 pakker af den der, eller en 4-5 pakker af dem, så vi har en 20 stykker af dem. Fordi at altså for 4 stykker koster det 47 kroner. Det er uhyre billigt. Men der er selvfølgelig også de der hedder ildstråle. Dem kunne vi også godt finde ud af at købe en 3 stykker af, hvis det er. Dem kan vi lige se også. De er ret fede også. Der er også noget knald i den. Skal vi se. Kommer det igen? Ja, ret flot knald i den. Det er selvfølgelig ikke det pæneste i verden. Jeg ved det godt, det er ikke det dyreste. Men altså, så meget går jeg altså heller ikke op i fyrværkeri. Jeg kan godt leve med det, der er en tandbillig.
Og også derfor, I skal heller ikke regne med alt for meget vildt fyrværkeri på den kanal. Jeg har alt for meget. Jeg køber ikke for særlig meget om året egentlig. For en gang købte vi for virkelig meget om året. Og så havde vi bare en hel masse til overs, så vi ikke behøver at købe så meget næste år. Dem kunne vi godt finde på at købe, bare måske den der pakke der, hvor der koster 95 kroner for 3 styk med 5 skud i, og det er 25 cm i diameter, eller 25 mm i diameter. Så har vi noget Thundershot her. De er virkelig flotte egentlig. Dem kunne jeg sagtens finde på at købe noget af. Slet ikke dårlige. Så, og det er jo heller ikke så dyrt, 40 kroner for 4 styks. Det er 10 stykket. Og så er der dem her. Dem kunne jeg også godt finde på at købe noget af. Boom. Hvor mange bliver der en skudt af i gang? Kan man se det? Er det 3 eller 2? Jeg tror det er 3. 3 der bliver skudt af i gang. Og så er de her stjerneskud. Men dem køber vi nok ikke. De er sådan lidt kedelige. De er ret dyre i forhold til det. Men der er selvfølgelig også et skud i. Så det vil vi nok ikke købe med. Men fontæner, nej, det går vi heller ikke så meget op i. Det kan godt være, at jeg køber en gejser eller 2. Bare for at have den. De er fine nok. Men altså, så vildt er jeg altså heller ikke med den. Fordi altså, det er det der med, der sker det der hele tiden, og så er det jo det. Og det kommer ikke særlig højt, det siger ikke bange. De fleste siger ikke bange. Så det er nok ikke noget, jeg vil gå så meget, særlig meget op i. Men der var altså et eller andet sortiment herinde, jeg overvejede at købe. Skal lige finde det. Det var det, der hedder... Ja, var det der premium sortiment. Det er nogle ret fede batterier, du får med i det. Det er også, hvad koster et skypumpe? Hvad var det? Meteor. Den vil jeg godt lige se. Hvad koster en skypumpe? Den vil jeg faktisk, den er ret flot. Fordi den er skypumpe 119 kroner. Det kunne jeg faktisk godt overveje at købe. Det er slet ikke dårligt. Og bølge. Okay, nu skal jeg lige se her. Hvad var det, den hed? Meteor. Det var den, jeg godt lige ville kigge på. Billig 100 kroner. Ej, det er egentlig ret så kedeligt. Der sker ikke rigtig så meget i den, vil jeg sige. Skybrud. Den ser ikke dårlig ud. Jeg kan lige se den i drone-versionen her. Den er ret flot. Ja, okay, den kunne faktisk godt overveje at købe. Ja, jeg er slet ikke dårlig, men jeg vil faktisk gerne lige se den fra jorden. Ja, det var sådan, jeg havde regnet med, den så ud. Ret flot. Det kunne også faktisk godt overvejes. Jeg ved jo faktisk, som sagt, jeg ved faktisk ikke engang, hvad jeg køber nu. Jo, sådan lidt. Jeg ved, jeg køber et Grand Cru og sådan noget, og Stævns, fordi de er så billigt. Og hatten af for Harald Nyborg, fordi de kan lave sådan nogle billige ting. Altså det der, det er jo uhyre billigt. Og så var der faktisk også lige Hjem og Fix, jeg lige ville tjekke noget på. Hjem og Fix.dk. Se, der skal vi lige have en fyrværkeri. Wow. Ej, jeg skulle sgu ikke ind på deres Facebook-side. Det var sgu, nu så I bagede på Facebook. Ej. Der er Mads Mejland, alt mig, hvis I har lyst. Det har jeg alligevel ikke. Velkommen. Var det noget? Okay. Hvad meget er der? 30 for 50 kroner? 60 kroner? Det er faktisk godkendt. Og nu skal vi lige have en nytår og fyrværkeri. Det bliver nok mest batterier, jeg gør i han. Det der, skal vi se der. Jeg synes, der var nogen, der sagde, det var ret flot egentlig. Det er et Alliot. Okay, det får man godt sådan en lille batteri. Der er ikke lang tid, det der batteri, så hvis det går så stærkt. Men altså, det kunne også godt overvejes. Kan man se det der? Albums.
så kedeligt. Altså, det går lidt langsomt, må man sige. Okay, det ser da fint nok ud, men altså, det kunne godt have været bedre. Altså, det er nok ikke noget, jeg vil bruge penge på, fordi det koster alligevel 149 kroner. Men jeg vil sige, det der, hvad med det? Hvad siger det? Hvordan ser det ud? Det ser faktisk okay ud. Okay. Det er flot. Det må jeg faktisk give ham at fikse, for en gang skyld har de lavet flot fyrværkeri. Eller har de selv lavet de flot fyrværkeri, det er jo faktisk ikke dem, der laver det. Men altså, for en gang skyld må man sige, at de laver godt fyrværkeri. Eller for godt fyrværkeri. Det der, det er også en okay pakke, det kunne jeg godt overveje at købe. Jeg kan lige prøve at se det. Altså, den var lidt fesen den første, der må man godt nok sige. Og ja, altså det kan godt være, at jeg køber det. Jeg vil ikke love noget, fordi at I får jo selvfølgelig I får selvfølgelig mit fyrværkeri 2014-2015 på et eller andet tidspunkt. Jeg skal lige få noget af, når jeg laver den, hvornår jeg har krudtet hjemme. Jeg regner med, at jeg skal udkøbe det om et par dage. Fordi at nu er det den 16. i 12. Jeg optager det her. Så kan jeg se, hvornår den her bliver lagt ud. Hvis den nogensinde bliver lagt ud. Og det gør den. Jeg skal lige se noget, der var lige en sidste ting her. De der fastbatterier. Ja, der var ikke nogen video. Men ret pæne egentlig. Og selvfølgelig også komme test med, hvis jeg køber sådan noget her. For eksempel det her fastbatteri, fordi at nu har jeg 2 af den. Så kan det jo godt være, at jeg gør det. Fantastisk. Er der et video af det? Ja. For det er heller ikke så dyrt igen. Lad os se, hvad der kommer her. Øj, det ser flot ud. Lad os se. Ja, det er jo flot det der med, at det skifter farve. Ja, jeg må nok godt have været en smule vildere der. Det er lidt kedeligt. Altså jeg vil sige, det er en sidste ting herinde, jeg stopper. Det er grunden til, at jeg er en trofast køber ved T. Hansen, det er på grund af, at man kan se, hvad det er, man køber. Fordi jeg er tit blevet skuffet. Men det der salut der, hvad fanden er det? 50 kroner for 36 skud? Okay, den er en smule kedelig. Men selvfølgelig, det er altid noget, bare et batteri, det er jo fedt nok at have. Så det kan godt være, at jeg køber det der. Fordi at jeg regner med selv at bruge 500 kroner, eller 400 kroner, så giver mig min far også sådan a lot of coins. Min far betaler 1500 eller noget. Så vi køber for cirka 2000 kroner måske. Det ved jeg ikke helt. Det finder jeg ud af. Men jeg vil faktisk bare sige rigtig mange tak, fordi I gad så med. Husk at like, comment og subscribe. Det plejer jeg godt nok ikke at sige på mine andre YouTube-kanaler. Men altså håber jeg bare, vi ses næste gang. Vi ses. Rigtig mange tak. Vi ses.